Hej alle sammen, og velkommen til Hyggehjørnet. I dag er det jo den 14. februar, og det vil sige, at det er valentinsdag. Og jeg har ikke gået så meget op i valentinsdag i år, som vi plejer at gøre. Det falder nok også lidt sammen med, at det ikke er en weekend i år. Fordi jeg kan da huske, og det sidste år, der har vi i hvert fald dekoreret med hjerteblade og gaver til hinanden. Og ja. Men vi har dog tænkt lidt på hinanden, og det kan I få at se lige om lidt. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Jeg havde ikke glemt, det var valentinsdag, så da jeg var hos bageren i går, der købte jeg nogle hjertekager, som bæren havde lavet i... Nu det var valentinsdag, så der købte jeg 4 hjertekager, som jeg så gav til i dag. Og det var meningen, at Malle og Fia og mig og Thomas skulle have sådan en hjertekage hver. Men jeg havde fuldstændig glemt, at Nadia og Brian kommer i dag. Og jeg havde glemt, at Nadia ville lave aftensmad til os alle sammen her i dag og hygge med os i dag. Det synes hun er hyggeligt. At tage ud en gang om ugen og lave mad til enten Michelle, eller komme her og lave mad, og vi spiser sammen, at jeg elsker at lave mad i forhold til mig. Jeg er jo ikke så vild med at lave mad. Her i huset er det jo mest Thomas, der laver mad. Men det er jo fint nok. Kærlighedens dag er jo også med ens børn og børnebørn osv. Så jeg har det så fint med, at jeg kommer i dag. Og som sagt bliver der ikke noget stort ud af det i dag, at det er valentinsdag. Men Thomas surprised mig alligevel, da jeg vågnede. Ja, han er jo altså en romantiker, min mand. Så der blev jeg virkelig glædelig overrasket. Så jeg fik det her kort. Og tænk, vi har været sammen så mange år, og alligevel husker han sådan noget. Det er sgu så sødt. Det varmer mit hjerte. Der står, mit hjerte slår kun for dig. Virkelig, virkelig romantisk, ikke? Og jeg læser lige, hvad han har skrevet. Kære elskede Sanne, glædelig valentinsdag, kærlighedens dag. Og wow, en kærlighed, vi har hjerte. Jeg elsker hver dag sammen med dig, og mit største ønske er bare at blive gammel sammen med dig, hjerte. Tænk, at vi er på vej mod vores snart 14-års bryllupsdag til december. Det er ret vildt at tænke på, hjerte. Elsker dig for evigt. Kys din mand, S plus T. Så smelter mit hjerte altså. Hold da op. Det er simpelthen, det er min soulmate, det kan jeg lige så godt sige. Det er så vildt, at jeg har fået lov at opleve så stor en kærlighed med Thomas i mit liv. Det er simpelthen, det er så stort. Når jeg tænker tilbage på de 8 år, jeg var alene med min teenagepiger. Og hvor hårdt det var også at være alene med dem. Og hvor ensom. Det var nogle gange hver anden weekend, når pigerne var hos deres far. Så sad jeg der alene. Og nogle gange hørte jeg ikke engang fra nogen fra fredag til søndag. Så jeg vil sige, at det var også nogle ensomme år. Altså de 8 år, hvor jeg var alene med mine 4 ældste børn. Og jeg havde bare altid drømt om at møde kærligheden igen. Jeg vidste bare ikke, om det var muligt. Og slet ikke med 4 børn. Og ikke en specielt god økonomi. Og så møder jeg bare Thomas der. Tager alle 4 børn til sig, som var det hans egne. Det er fantastisk. Jeg græder bare, fordi jeg synes, jeg har været så heldig. At der findes sådan en mand med så stort hjerte, og bare tog mig og pigerne til sig som sin egne, og vi blev en stor familie, ikke? Og så fik vi Amalie og Sofia sammen, og smeltede hele familien sammen. Ja, det synes jeg bare er fantastisk. Jeg håber også, at jeg giver andre singler håb derude. Jeg blev også lidt følsom. Du har slet ikke mening, at jeg vil græde den her video. Men jeg tror bare, det var en hård tid, da jeg var alene med 4 børn. Og det var også en ensom tid.
Altså, man elsker sine børn, og ens børn giver en så meget kærlighed. Men man har også bare brug for noget andet. Man har også bare brug for romantik og kærlighed og sex og omsorg. Alle de der ting, som man har i et parforhold. Og der havde jeg mange år, hvor jeg bare arbejdede og var sammen med mine børn og gav mine børn de få værelser, jeg havde. Mit lille rækkehus i Roskilde, jeg sov bare selv på en skibsbris i stuen. Og nogle gange sidst på måneden havde jeg dårlig råd til en mælk. Selvom jeg havde taget to uddannelser og tænkt, at nu skulle vi aldrig mangle noget. Så synes jeg alligevel, det var svært nogle gange at få pengene til at række til. Men vi klarede det. Og da jeg mindst ventede, der mødte jeg Thomas jo. Det var faktisk en nat. Julenat, jeg elsker julen. Det er simpelthen så romantisk, at det er til en film. Men det var en nat, hvor nat jeg havde, var teenage, og havde drukket for meget, og taget nogle allergipiller, og blev indlagt på Roskilde sygehus. Og så bliver jeg ringet op om natten, og jeg kommer frem. Både frem til Nadia, og får hjulpet hende, og får snakket med ambulancefolkene, og jeg kører så videre til Roskilde sygehus, hvor Thomas træder ind ad døren som lægen, der skal redde Nadia. Det var så fantastisk. Jeg føler ikke kun, at han redde Nadias liv den nat. Jeg føler faktisk også, at han redde mit liv. Det er vist sjældent, jeg bliver så følsom, men... Det var så dejligt at få alle mine ønskebørn, men det var bare også en hård tid, som I godt kan mærke på mig. Så var det også bare en hård tid at være alene med fire børn, og... Ja, ikke rigtigt. Følelse jeg bare så alene om alting. Og den følelse har jeg slet ikke mere. Så jeg græder både, fordi jeg er lykkelig i dag. Jeg er det bedste sted i mit liv i dag. Men også fordi, at jeg har virkelig været en hård tid igennem. Jeg har oplevet så meget i mit liv. Og det tror jeg også gør i dag, at jeg er så taknemmelig. Og jeg prissætter bare alle de der små ting. Og det er jo nok fordi, at jeg skulle gå nogle hårde tider igennem. For måske virkelig at være det sted, hvor jeg er i dag, hvor jeg bare er så taknemmelig og prissætter alle de små ting i livet, og jeg tager ikke noget for givet, fordi jeg har prøvet at ikke have nogen penge, og jeg har prøvet at være ensom, og jeg har prøvet alle de der ting også. Så det er bare fedt at være et sted i dag, hvor man bare har den bedste partner. Det jeg altid har drømt om at møde. Og jeg så møder det, hvor jeg egentlig mindst venter det. Jeg var nået dertil, men jeg vil sgu nok aldrig møde en igen. Og få den her kernefamilie, jeg drømte om. Og så sker det. Jeg tror, det er 15 år siden her til december, jeg mødte Thomas. Den 5. december er det 15 år siden, han kom ind ad døren som læge. Han var kun 33 dengang. Så jeg var nærmest på alder med min ældste datter Stine i dag. Og jeg var 36. Og det sagde bare bang. Vi blev så forelsket hinanden. Så vi gifte os på årsdagen, fra vi så hinanden. Der blev vi gift. Så vi gifte den 5. december. Året efter giftede vi os. Og så fik vi Malle og Fia meget hurtigt. Det kunne vi slet ikke lade være med. Nå. Det var lige en mega love story her fra mig på Valentinsdag, og det var slet ikke meningen. Jeg ville egentlig bare vise jer, hvad jeg havde fået Thomas. Men Nadia på vej, og min hjertekæreste, som jeg havde købt fire af, fordi jeg troede bare, det var mig og Thomas og Marie Sofia, der var sammen i dag, dem vil jeg dele med Nadia, Brian og Holly, når de kommer. Så skal jeg nok lave en video, når de kommer. Men ud over det her super søde, romantiske kort, jeg fik af Thomas, så fik jeg hjertechokolader. Jeg er så heldig. Og jeg fik... Jeg tager mig lidt ned, for den er ikke kommet i vand endnu. En ordentlig buket blomster. Happy Valentinsdag derude til jer alle sammen. Og tro endelig på mirakler, og glem ikke at drømme. For kærligheden er bare det vigtigste af alt her livet. Tak fordi I så med.